Mathias Bitsch, du var 22 år i sommer, da du skiftede fra 1. divisionsklubben Skive og så til Skanderborg. Du var sådan, vi var lidt i tvivl, om det var nu eller om det var om et år, du skulle spille ligahåndbold. I dag der laver du 10 renmål mod topholdet heroppe på udebane i Aalborg. Kan du ikke lige fortælle mig, hvad fanden der foregår? Jo, men altså, det drejer sig om, at jeg har behov for, at mine medspillere sætter mig i de rigtige situationer, og vi begynder med at spille bedre og bedre sammen, og det giver også på det både for jer selv og rent resultatmæssigt, hvordan vi præsterer i tiden. Vi gør hinanden vanvittigt gode i de sidste mange kampe, dog med enkelte udfald, men jeg synes virkelig, at vi spiller som et hold og spiller for hinanden og gør hinanden gode. Det kan godt være, du gerne vil rose dit holdkammerater, Mathias, men der skal sgu et eller andet ekstraordinært til for os med 10 mål i rusen her i dag. Kan du ikke lige forklare os, hvordan man gør det? Jo, men jeg tror for mig gælder det om at ture til ansvar og ture til nogle skud. Når de første tre går ind, så tror man jo også på, at de næste tre går ind, og så afler det bare noget mere selvtillid, og det kommer heldigvis til udtryk i dag, og set over 60 minutter, ikke bare en god halvleg. Hvordan har maven det efter sådan en sejr her? Jeg har det helt fantastisk. Hold kæft, hvor er man bare glad. Altså, det er så fedt at kunne spille op med de her, dem vi kalder store hold i Danmark, og vise, at Skanderborg, hvor de også skal på håndboldlandet. Stort tillykke med sejren, Mathias. Tak.